Walking with my hands to the sky. De er ved 500 euro. Ja, okay. Jeg er så nødt til at smutte nu, for jeg skal spise. Nej. To tak, Mikkel. To tak, easy. Umuligt. Umuligt for to etter. Det er 180.000, det er chance. Nederen. Men fuck, hvor sjovt. Ja, ja. Ej, det sidste. Ej, du kan bare gå, hvis du vil. Ja, men jeg ser bare lige den sidste. Nå, og åbne en af, quick open en, quick open en. Jeg kunne have fucking fået Vice Gloves, bro. Kom så, quick open de sidste. Helvede. What? What the fuck?